Jamen, hvis jeg skal anbefale værk, så er det klart Marcellus Juvann med tracket 03 Malibu. Og det er igen Spotify-radion, hvor der bare kommer nogle relaterede sange, og så popper den op lige pludselig. Så gik jeg ind på hans fan, hans artistside, og der var ingen plays på hans ting. Og så gik jeg ind på Instagram, sendte ham DM, så prøver jeg, du har en lytter i Danmark, man. Shit, der er digger det der. Og så vendte han tilbage, respect bro, og tak fordi du skrev, ikke? Det føler jeg virkelig, du ved. For han er en af de rappere, der ikke bare prøver... Han prøver ikke bare at lægge et mainstream hook, du ved. Han kommer med vers fra hjertet af. Og det der, jeg elsker, ligesom med Freddie Gibbs, ikke? Du ved, der er følelser på spil, der er ting, der kommer direkte fra gaden. Nogle rigtige ting. Der handler det ikke bare om at komme ind og optræde på de klubber. Det handler om at komme ud og røre folk, ikke? Komme ud til dem, der har været i samme situation fra kulturen. Så det skal ikke gå under at høre, mand.